Skibet kom sejlende ind i havnen med alle sejlene sat. Vi kan nemt komme til at lave fejl, når det er svært at høre, hvordan endelsen på ord staves. Skibet, det kommer sejlende, og sejlende er et udsagnsord. Vi kan sige at sejle. På skibet er der sejl, og sejl er et navneord. I bestemt flertal siger vi sejlende. Vi kan se, at forskellen på endelserne er ende ved udsagnordet og ene ved navneordet. Okay, lad os tage et andet eksempel. Vi kan prøve med udsagnordet spille og navneordet spil. Sætningen er: vi så på de spillende børn, der hyggede sig med alle spillene. Når vi bruger udsagnsord at spille som tillægsord, altså at være spillende, kaldes det lang tillægsform. Men bare glem det med lang tillægsform, og husk på, at vi sætter ende på udsagnsord. På navneord, et spil, der er skrevet i bestemt flertal, sætter vi ene, alle spillene. Og vi skal altså passe på, at vi ikke forveksler udsagnsord med navneord, når det er svært at høre endelsen. Så husk på, at der taler om et navneord, skriver vi ene. Er der taler om et udsagnsord, skriver vi ende.